Ja, hej med jer. Se, nu er jeg i hvert fald ikke i tvivl om mere, at de her fisk, som kom ind som ganske, ganske små unger, og det er de stadigvæk ført, at det er simpelthen kødsekoarmier. Det er kødsekoarmier, som stammer fra de voksne fisk, jeg ja, sendt videre. Og der er så nogle få, der har overlevet, og det er dem helt klart unger for dem af. Det er tydeligt at se på kroppens form, at det er kødsekoarmier, deres opførsel. Og ja, man kan, det er helt tydeligt at se det. Jeg er slet ikke i tvivl om mere, at det er yngel for dem af. Det har jeg faktisk aldrig prøvet at have. Nu er det jo ikke klikket hos mig. Altså, det var jo egentlig Svend Erik, der tog fiskene med. Og så er det på en eller anden måde, har de jo så i den flytning, der har de jo lagt nogle æg, som så er blevet til det her. Så jeg har ikke nogen erfaring med hvad skal man sige, formering af de her guamia. Jeg ved jo, at de bygger skumrede, og så ligger æggene i skumreden, men jeg har ikke set dem i leg. Men de har åbenbart været store nok og voksne nok til at altså være modne til at kunne altså simpelthen blive forældre. Så, men det her, det er altså fire stykker, der er tilbage af de her små. Og ellers, hvad kan vi sige om akvariet? Det er jo, det får CO2, og filteret kører faktisk fremragende. Jeg fodrer mange gange i løbet af dagen med et lille drys tørfoder. De har også fået nogle små cyklops, altså frosenfoder, men det spiser de ikke, synes jeg. Jeg synes de. Og så har jeg nogle pansermaller, der går, så den rytter lidt op nede i bunden. Så det er egentlig den opdatering, jeg giver på det lille søjle her. Så, men et fint lille akvarie ellers, og det bliver egentlig spændende at følge med i, om de overlever det, om de hvad det bliver til. Men jeg synes faktisk, de vokser pænt hurtigt i forhold til, at de jo det er jo ikke mange uger siden, jeg satte det op, så det må være den lille opdatering på historien. Så mysteriet er afklaret. Det er simpelthen guaramier, altså små kødsguaramier. Så jeg krydser lidt fingre for, at det godt kunne blive til noget. Det kunne være rigtig sjovt at have yngel på den måde for de voksne, man havde. Så yes. Giv det lige en like, hvis I stadigvæk gider at følge med i de her opdateringer. Og jeg ved godt, at det handler lidt om både det ene og det andet på min kanal, men det må man jo tage med, ikke altså, hvis man er interesseret i det her, det er så for akvarievennerne. Ja, jeg smutter igen. Hej hej.